redemption song, all I ever had. Redemption song. Så er World Story Festival overstået for i år. Ja. Og noget ting, man kan gå rundt og prøve at høre på deltagerne. Hvordan de har oplevet det. Det glæder jeg mig til. Jeg synes, det var en dejlig festival. Jeg vil gerne sige tak til jer, som har stået for alt det arbejde. Incredible. It was transforming in many ways, even for me personally. Ja, og det er også det, som jeg synes, altså det, som er rart også med den her festival, at man kan virkelig mærke, at det er noget nyt. Men at komme herover, det har været for mig en inspiration, også med din måde at bare gå foran, og der er en, der stopper dig, og det er en kvalitet, som jeg har meget brug for, og det er jeg rigtig glad for. Jeg var overrasket både, bare hvor smukt det er her, og hvor stort. Og udover at, hvor stor jeres vision er, det synes jeg også bare er fedt. Altså, tænk stort, det er bare cool. Altså. Det har været hyggeligt med musik og ceremonier, og der har været rigtig mange gode mennesker, som har været rigtig, rigtig søde. Det er også tydeligt, når jeg ser på min søn, som kom hen til mig og sagde, far, vi skal på festival igen næste år. Og så er det fordi, det har været rigtig godt for ham. Og så er jeg også rigtig glad for det. Also the way people opened, there was this something clicked on the third or the fourth day of the festival. Something shifted, and we all felt it. I think everyone felt it, that there was some beautiful positive shift of energy and hearts opening, and there's been this beautiful brotherhood, sisterhoods that have been created in this festival, and friends have been, like new friendships have formed. Så det er bare sådan også et meget, meget frit rum, og samtidig også et rum med en klar retning, fordi mange af de mennesker, der er her også af en eller anden... altså der er helt klart en fællesnævner mellem de mennesker, der er her, at vi vil det samme. Det, der overrasker mig, tror jeg, det har været... det er det, som jeg ikke kan sætte ord på. Det er, at der er en intention til stede her, som jeg ikke har mærket på andre festivaler, som er betydeligt større, hvor der har været op til 700.000 mennesker, og mindre, hvor der kun har været 200. At der er noget her, som er værdifuldt, som nærer mig på et andet sæt, som jeg ikke har prøvet før. Så jeg har jo den fuld 100% tillid, at det, jeg har brug for, det kommer til mig på en eller anden tid. Og nu har der kommet nogle keys, nøgler til at åbne op for sådan set, direction. Vi har alle sammen nyt at være her og dele de dage sammen. Skabt et smukt hjertespace og gå dybere ind i os selv og ind i hinanden sammen. Og så lige det øjeblik der, så kan jeg mærke, at mit hjerte det har en ubeskrivelig sorg, som jeg græder. Som om, at det var alt det, som alle de her fornemmede alle de der lag, som står i vejen for mig, og den opgave, som er her for at gøre. Og der kommer sådan en stemme til mig, der siger så, nu er det tid, Iva, nu for at bruge sådan et dagligdags slangudtryk, stop messing around, stick to the path. Lige nu er jeg sådan ret lykkelig, og jeg har lyst til, som jeg også sagde til sanggruppen, sådan expand the moment, fordi det er ligesom at sidde lige midt i noget, jeg har drømt om, men ikke har tur træde ind i af forskellige grunde. Og pludselig sidder der sådan et hold af, nu taler jeg lige om i dag, af skønne musikere rundt om mig, og jeg kan bare lukke øjnene og nyde det, og tillader mig at træde ind i virkeligheden. Det er sådan en rigtig sjælefamilie. The biggest surprise was that we actually I was here, Rolf, when we started out. Remember, just to see the place and the vision you had for just building it up, just getting the infrastructure ready. And to be honest, till the last moment, I doubted that it will happen on time. I really didn't expect that to happen.
Until the morning of the festival, there were håndværkere everywhere and banging away and cutting things and floors dug up and carpets unrolled. And then it happened. And if you go in now to see the place, it's like this sense of calm and peace everywhere. You wouldn't believe it. Jeg kan virkelig godt lide det der, at der er noget familie over det. Her er det noget familie over det. Og det giver noget andet i forhold til andre festivaler. Jeg synes, på den måde er det virkelig også en plus, at I er en familie fra starten. Familiefølelse også. Og det med, at vi tager det hele med, og alt er okay, som det er. Der er selvfølgelig jeres store vision bag den festival og det arbejde, som har præget hele festivalen. Og så mærker jeg så begynder den her meget subtile ild at brænde igennem hele min krop, og det gør den under hele tjenesten, og særligt i mit hjerte begynder det sådan at køre rundt, og så ved jeg godt, okay, når den ild er til stede i min krop, så ved jeg, så er det godt, så er jeg på rette spor. And I've moved to Fyn 2 years ago, and I've been really wanting to get this sense of community, samfund. And I think we've started something big out here. And to me, that was the thing. This was a very strong seed that has been planted, and this will mature into a humongous tree. Og tårerne begynder bare at trille ned af kinderne på mig, sådan. Og jeg spørger mig selv, hvad er det, der sker her? Og så er det som om, jeg bliver forbundet med en ældgammel aftale, jeg engang har lavet, om at gøre et stykke arbejde. Og så trak du sværdet? Og så trak jeg sværdet fra stenen, ja. Stod i cirklen, skulder til skulder, og gik ind i midten og fik trukket sværdet. Og så var det en meget stor oplevelse i går at trække sværdet i stenen. Fordi jeg havde egentlig indstillet mig lidt på, at det skulle jeg ikke, og det var ikke min måde at gøre det på. En rituel handling, som jeg kunne mærke, da jeg sad under tjenesten, at det var bare helt rigtigt. Der var ikke nogen tvivl. Jeg skulle ind og trække det sværd der. Så. Men da vi så stod dernede, der fik jeg bare sådan en kropsimpuls der til allersidst. Og gjorde det, og det føltes bare så godt. Som sådan en fysisk handling på noget, jeg allerede er i gang med. Og så kom jeg tilbage, og så stod jeg og lavede salat og hakket jordbær, og så gik det op for mig, at hele det her med at have været i køkkenet, i virkeligheden også har været rigtig meget min måde at udtrykke mig kreativt på. At jeg er ikke her bare for mig, altså det er så meget større det hele. Vi er her for hinanden. Så jeg trækker sværdet fra mine brødre og min søstre. Vi tager i hvert fald herfra med en god følelse, er det ikke? Jo, det synes jeg. Ja. Eller ikke bare en god følelse, en fantastisk følelse. Og en lyst til at et mod på at gøre det, og være med til at skabe det her i dig på en eller anden måde. Og vi skal i hvert fald være med, når vi står igen, Sofia. Ja, det skal vi. Har du været på mange festivaler før? Ja, jeg har været på rigtig mange festivaler med min far rundt omkring i forskellige lande. Så hvis du skulle sige, hvad er anderledes her i forhold til, hvad du ellers har mødt, eller hvad har gjort indtryk på dig? Det, der har gjort indtryk på mig, det er, at jeg synes, hvis det var for jeg synes bare, at energien og stemningen her har været virkelig, virkelig dejlig, og kommer helt til at savne det. Jeg håber virkelig, det kommer igen næste år. Det håber vi sørger også. Og vi håber, I kommer igen næste år. Selvfølgelig. Hvis det kommer, så gør jeg helt klart. Songs of freedom, 'cause all I ever had, redemption song. All I ever had, redemption song. Redemption song. Redemption song.
sådan.